I dag vil jeg lave sådan en stævne-haul. Men jeg har i hvert fald lige været med i stalden og ordnet Alvin. Jeg har vasket hans hale og hans ben og gjort hans hår fin og strilet ham. Så nu vil jeg lige vise jer sådan, hvilke ting jeg skal have med til stævnet i morgen, som jeg sådan, både på mig og som skal på Alvin. Så ja. Jeg har også købt det her bælte, som er sådan et bælte med diamanter på. Og så er det bare sådan meget tyndt her, og så her så er der sådan diamanter også, og det er der også her. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for, og det er selvfølgelig det, jeg skal have på. Jeg elsker virkelig det her. Vi har købt den her fra Trans Horse Sports, som er sådan nogle bandageunderlag, og jeg elsker det, fordi at der er gelé indeni. Altså det, der betrykker, så former det sig ligesom efter sådan. Så der er sådan gelé indeni. Det er faktisk mega smart. Og den har vi købt op i noget, der hedder Rytterstuen. Og der har vi købt 2 i small i korte til bagbenene. Og så har vi købt 2 i small i lange til forbenene. Fordi de er nemlig smarte, den her. Ikke også? Nu skal I lige høre her. Her, jeg ved ikke om I kan se, men det er hvidt, og så er det sådan lidt anderledes hvidt. Og det er fordi, at det skal komme til at sidde sådan her. Og så hernede skal klart sidde. Jeg sætter lige et billede i af det her. Det er ikke på Alvin, det er på en anden hest. Så i der kan I lige se, hvordan det skal sidde. Så de er også bare mega smarte. Og der er igen også det der mega smarte gelé-agtigt. Jeg ved ikke helt, om man kan kalde det gelé, men der er sådan noget rigtig smart noget indeni. Ja. Den her skal jeg have på håret. Og det er sådan en sort en med sådan et eller andet underligt stof her. Og så er der diamanter, og så er der sådan et net herom. Og jeg tror, de fleste mennesker kender dem, men så gør man bare sådan her. Whoop, og så whoop. Ja. Så er der det her mega beauty underlag jo. Altså, det er fra Platinum Riders by Horse, og så har det sådan en mega pæn sølvkant rundt i her. Og så er der så her, jeg synes det er mega flot. Og det er sådan helt nyt, så der er stadig prismærke på. Ja. Og det skal Alvin have på. Hele dagen jeg var ude og købe nogle af tingene med i butikken i Rytterstue. Hun var virkelig, virkelig sød og gav mig de her Bontar-handsker med gratis. Og de er faktisk meget fine. Altså, jeg skulle rigtig have købt et par, men der sparer jeg de penge, og der står bare Bontar, og så det var sådan helt neutralt hvid handske. Jeg synes, de er meget fine. Det var rigtig sødt af hende. Tak til dig for Rytterstue. Skud. Jeg er fuldstændig forelsket i de her mega lækre Montarbukser. Og de er bare helt hvide bag foran, og så bagpå, der er der den her mega pæne lomme med et flag på. Det er faktisk rigtig nice. Og så er der bare sådan noget skin, og dem købte vi også op i Rytterstuen. Vi købte også de her Riders by Horses Platinum bandager i størrelse pony eller sådan noget, med sådan en sølvkant her for oven. Og dem købte vi også i Rytterstuen. Jeg tror, Rytterstuen er ret glad for os, mor. Tror du ikke også, det er det? Så de er rigtig fine, og de har bare sådan en helt tynd kant her, og så er der sådan noget indeni, sådan noget uld, et eller andet. Sådan noget flis. Ja, der var det. Og så er jeg lidt i tvivl om hvilken af dem her jeg skal tage på, om jeg skal tage Kingsland på, eller Animal. Så jeg prøver det lige bagefter, og så må jeg lige se, hvad jeg tager på, fordi jeg tror, det bliver Kingsland. Ja. Det er en Animal, det er lidt mere sommer, jeg ved ikke hvorfor. Det er bare... Ja, sådan er det bare. For et par år siden købte vi det her ret flotte stævnenummer. Eller jeg tror faktisk, jeg fik det i gave. Når der er diamanter herude, og så er det bare sådan noget her bagpå, man kan sætte på. Så det er jeg rigtig glad for, det skal jeg også rydde med i morgen. Tusind tak, fordi I så med i den her video, og tusind tak. Altså, jeg har fået over, jeg tror, der var 200 subscribers, og jeg er mega taknemmelig. Tusind tak til alle jer derude. Skud ud, Shababs. Og til allersidst min Animal stævnejakke, som jeg er mega super glad for. Og den ser bare sådan her ud. Og så, altså det er en trusur ind, ikke? Og så indeni så er der bare striber og de her blå knapper. Og jeg er rigtig glad for den. Så ja, skud ud til Animal mærket.